Hello, ich sage zusammen, euch mit so einem Video. Gestern mit Pastrano. Und jeg smagte den eneste af episode 10-11 stykker, der omkring i hvert fald. Men ja, jeg håber, at vi kommer til at nyde den her video. Og hvis I ikke allerede har gjort det, så må I meget gerne subscribe. Like kanal, like videoen, og så tryk på klokken ved siden af. Og så smid en kommentar, hvad I lige føler, har jeg på hjertet eller noget. Og dansk kommentar, som vi altid har på kanalen. Og hvis I vil vide, hvordan vi har dansk kommentar, det er, I skal bare kommentere noget dernede i kommentaren. Og så skal være din kommentar, I vælger. I skal skrive noget sådan, og så, altså noget godt, hvis man kan sige sådan. Altså, I skal vælge det, I skriver, hvad jeg gerne lige have i hvert fald. Men vi skriver noget, jeg synes, at der er dansk kommentar værd, så giver jeg jer dansk kommentar i næste video i hvert fald. Men i dag er det en, der vil stå på skærmen lige nu, og det er Udrex slash you lag eye attack. Han skriver, yes, endelig kom det. God video, som jeg altid like herfra, Udrex. Og det skal lige sidste, at det er fra min fyggede video. Jeg har lige bygget på nogle videoer, sådan, når jeg kommer tidligere hjem, så kan det være, at jeg har lyst til det. Nogle gange mere lyst til at optage end andre. Men det, jeg synes, det var faktisk ham, der fik mig til at sådan lave sådan en. Så tusind tak til dig, Drax, i hvert fald. Men i dag sidder vi selvfølgelig på strandet. Eller selvfølgelig. Og ham her, jeg skal lige finde ham der, ham her, han gav alle de her emeralds. Hvilket er sindssygt. Jeg spiller ham her kæmpe team. Det der, det er jo helt crazy, alle de her emeralds, han gav mig. Okay, så må jeg bare run up. Tænker i hvert fald lige, at vi smutter hen i shoppen lige at få solgt dem i hvert fald. Og få kan jeg ikke bobus lige nu? Nå, men det er egentlig også lige meget. Alle de her emeralder, det er jo sindssygt altså. Han siger, han brugte 2 dage i emeralden, min mand. Men jeg tænker bare, at vi sælger dem. Okay. Hvor meget gav det der? Bare to af dem her 6, det giver 200.000. Det er jo sindssygt. Så ja, vi kommer nok op omkring de 24 eller 25 mil. Så det er jo egentlig meget fedt, kan man så sige. Og okay, vi har sendt noget kaktus senere, og lige går ned og tager vores kit casino. Så ja. Det kommer vi nok til at gøre, så vi kommer nok til at tjene en masse penge i den her video. Jeg vil lige spørge, hvad hedder han? Kan du komme shop og løbe sas beskytte mig? Kan lige til, lige når jeg rigger. Bare lige sådan, så jeg ikke dør, hvis han der den anden lige kommer. Det vil ikke være så fedt i hvert fald. Kommer alle om 2 minutter. Okay, vi kan lige til han er her i hvert fald, for jeg gider i hvert fald ikke lige dø, når jeg er IV på i hvert fald. Jeg er lige kommet hjem, så ja. Vi kan lige til, at han er her i hvert fald. Nå, han er ikke kommet, men så er vi tabt for det lige på den der vej, så jeg tænker i hvert fald. Jamen, jeg kom der. At vi lige kan gå ind og tage os et casino i hvert fald. Og han er lige efter os om der, så det er egentlig meget fedt. Men ja, jeg regner med, at jeg godt kan tage mig et casino, fordi jeg mener ikke, jeg tog det i går. Jeg tror, jeg fik ikke gjort, så jeg regner godt med, at jeg kan tage det. Yes, det kunne jeg også godt. Så jeg tænker bare, at vi spiller på lørdag i hvert fald. Og så lader jeg os håbe for nogle. Det var fedt, at fik Jack på det i hvert fald. Eller bare fik Diamond Cell eller noget. Det var meget fedt lige at komme op på en god høj penge som, så vi kan ringe op til hjemvendt. Hvilket også er blevet sat ned til 30 millioner. Så det er jo egentlig også meget fedt, at vi så meget, så det er jo lige 20 millioner mindre, end vi havde regnet med. Så det er lækkert nok i hvert fald. Men lad os lige starte med at spille de her poletter i hvert fald. Og så tænker jeg, at de sælger en DC-kaktus eller noget den stil. Og ja, det er nok det, der kommer til at ske. Vi har skaffet en masse kaktus. Vi har en DC, der er i gang med at brænde. Så har vi cirka 4 DC, der er til at stå i sjælden. Og der kom jackpotten lige forbi, rip. Så det er egentlig meget godt. De kaktus, som de kan egentlig give ret mange penge. Og så tænker jeg, min smurf, den er i hvert fald i gang i Bertha med at skaffe ting til, når vi går i prestige. Så vi har, jeg tror jeg har skabt 5-6 prøvet eller noget i den stil. Så, ja. Og jeg må måske sige, at det er meget så. Men, ja. Det er bare en vane, jeg har.
Men lad os gå hen og få solgt noget kaktus i hvert fald. Så vi lige får tjent nogle penge. Og ham der is perfect kan hjælpe mig i hvert fald. Så det ser ham. Kan du holde kaktus fra mig? Kom igen. I hvert fald. Okay, så kan det være, at han lige kan holde kaktus. Han lige vil donere os. Han hjælper os op, så får han nemlig vores celle, når vi sådan rank op. Okay, hvad er det der? Hvad er det der? Er det sten? Ja. Kan vi lige smide herren? Og jeg måske lige komme. Ej, han er faktisk før. Kan vi lige smide, hvad skal jeg smide herren? Kan den her alt der kartus, som er nemlig? Vi kan bare skrive slash it. Lad os se. Klar. Så er der for lige sådan en DC. Tænker jeg i hvert fald bare lige, vi hopper derudad. Så, ja. Det er meget fedt, når de gider hjælpe os med at sælge i hvert fald. Og man, noget rette tænder han, det er, at man bukker nogle gange i vandet. Men, det går ved nok. Bare vi ikke dør af at komme ud i hvert fald. Det vil være meget noget. Og han står ikke herfra, der lige er kommet ind i hvert fald. Jeg skal bare lige til ham. Du dropper bare. Og så bare sælger jeg mens. Skal der bare tjene penge her i hvert fald. Starter på omkring 23,5 mil, er ret sikker på. Jeg er ikke helt sikker, hvad står ikke inventory, så det er jo meget fedt. Så lad os se, hvor mange penge vi kommer op på. Skal vi lade starte? Næsten 25 mil, så man har 5 mil. Det er faktisk ikke så mange penge, når man tænker over det. Men lækkert. Tjente vi, hvad kommer jeg på? Vi kommer på 25,25. 25 kvart mil, det er udmærket i hvert fald. Og han ligger lidt, ellers er det mig, det skal jeg ikke klare på. Det kan takke for mig, fordi jeg kan ikke rigtig bogus så godt, i hvert fald. Ja, jeg ved ikke rigtig, er der mere for den her video? Vi kan måske lige vise, hvad vi har i senden. Det tænker jeg godt lige, vi kan gøre. Og så følger vi af. Og så er der jo første gang her, lige at en dag i hvert fald. Og vi skal lige have vores pot på os igen i hvert fald. Så gør lige sådan en der, og man kan godt lige komme ind. Okay, nu kan vi se her. Vi kan sige selv, der prøver faktisk. Det har fået også at se, pink. Og han gav os lige lidt. Så sigt. Vi skal lige på det bal bagefter. I hvert fald. Og skal vi se, hvem det var det der? Jeg tror... Ja, det er ham. Vores mate. Men ja, der er faktisk også kommet en del herop i ranket. Hvilket er så super fedt. Okay, nu kommer mig og ham sådan. Nu kan man ikke være udtryk for ham der og... jeg kan ikke sådan hedde. Men ja, han er her i hvert fald. Okay. Tænk mig at sætte alt op på. Og så lad os se, hvad vi ender på af penge. Og penge, han har lidt flere penge end mig, jeg er ret sikker på. Så... Ja. Yeah. Det er egentlig... Super nok. Jeg skulle måske lige tage en DC kaktus med, fordi der er alligevel... Nok til Pink også, han også skal få en DC mere, så... Og han har lige været solgt noget på en team rig, nemlig. Så ja, det tænker jeg gør. Lige skal han vise. 26,43. Og så tænker jeg lige, vi tager en DC karakter smør, det kan vi godt lide. I hvert fald, skal lige klar på en DC mere. Så ja, det går, meget fedt, hvis vi lige måske kunne ramme, skal vi sige, 28 mil. Det tror jeg godt, vi kan ramme i den her video. Så lad os lige gå for det. Så ja, og mig og Pink skal nok op til rank-up-videoen sammen. Men jeg tænker i hvert fald, den her video, det bliver sådan, hvor vi sælger op til rank-up. Næste video regner jeg med, at bliver, hvor vi vil rank-up i hvert fald. Så det skal egentlig nok blive godt. Det går lige det der ind igen. Så har vi lige lidt her. Okay, kan lige tage, han kan lige få det, uddududududu, kaktus.
Jeg ved ikke lige, hvor meget plads han har. Der har han ikke mere plads i hvert fald. Så tager vi lige det der kaktus. Og så kan vi lige tage for den her DC. Og så kan pink, så resten af pink, så det er i hvert fald til pink. Men vi venter alligevel for hinanden, så det går vel nok. Vi sælger jo bare på hinandens scenario, ikke? Og ja, det, meget pink, det er ikke altid vi optager den for sammen, men altid så vi kan i hvert fald have den sammen. Og der kommer med noget shop han med nogle coins. Det kan være, at jeg måske lige kan prøve at skaffe nogle coins, det kan være for meget nice. Så ja. Jeg går bare gang med at sælge, og det ser til, at han så smart du kan nok komme. Jeg har nok solgt det her, når han kommer ned, tænker jeg. Der. Okay, han begynder at droppe der. Super. Og en af DC, det giver cirka 1,5 mil, er jeg ret sikker på. Så. Det er jo en god slag penge. Man alligevel lige får for DC. Du skal bare. Så er jeg 27,82. Men ja. Skal vi, jeg tænker, at vi søger videoen endnu. Så ja. Jeg vil sige mange gange tak for at I så med den her video. Husk at like, subscribe og til den. Og så hvis I vil have mulighed for at vide dansk kommentar, så gør det, jeg sagde i starten med Elis kommentar. En god kommentar i hvert fald. Og så tryk lige på klokken, når I allerede er dernede. Og så vil jeg sige tak til isprofit2k18 for at lige vil hjælpe mig med at beskytte mig og så lidt. Så ja. Vi ses i bare næste video. Hej hej.